Sverige. Og i Gejstad, det var her, hvor jeg blev født først. Eller det her, hvor jeg kommer fra. Ja, det er her, hvor jeg kommer fra. Og i Gejstad, det er mit land. Skriv lige ned i kommentaren, hvad var det? Eller skriv lige ned i kommentaren og sæt et flag af jeres land.